Så vi har lige snakket med vores marketingsrådgiver, og vi skal lige have taget et nyt billede til vores frontpage. Nu har vi jo dejligt nyt tøj, og vi har ny bil, så det er bestemt på tide, at vi lige får opdateret de forskellige billeder og alt vores medieshit, som vi har inde på vores hjemmeside. Outdated as hell, så yes. Gutter, så er der fandme guld igen. Hvad så derude? Hvad så derude? Så jeg er sammen med My, og i dag skal vi have tømt en bolig. Og vi skal have samlet lidt forskellige ting til vores... vi holder et event sammen med Pio Bar. Lige præcis den her, der med Jeppe kan vi tage med. Lidt forskellige shotglas, lidt fad med måske. Yes. Ja, som William siger, eller som Jeppe siger, så de her kanaler, de ryger sgu nok. Jo mindre er der nogen, der vil have dem derude. Det kan være. 5 kroner, 2 kroner. Man ved ikke. Vi skal have fjernet alle tingene her, og herinde, what's up kamera nummer 2? Yes, det er jo det nye grej. Ja, i det hele taget. Ikke helt galt. Det er selvfølgelig på en 3. sal, så vi kommer nok til at få lidt trapper i benene, eller hvad man siger. Det bliver på panden, er det ikke det? Trapper i benene. Det er et meget normalt udtryk. Bro, det siger jeg hver dag, synes. Ja, det bliver skide godt. Ja, men altså tidligere i dag, inden vi fik setupet op, som I begge to lige brokkede over kort, der kiggede jeg lidt de her sølvskær igennem, og der var lige et par stykker. Faktisk et par stykker fra Georg Jensen. De var super fede, men de ligger lige ved siden af nu. Præcis sådan her, ikke? Altså, det er jo også helt perfekt til at tage med til Pio Bar event. Hele vores Pio Bars event ting går ud på, at vi sætter det op, man kan komme forbi, man kan få et glas vin, og så ellers så alle de forskellige ting, som man kan få fra Bizarre Vintage af, dem man overfører egentlig bare et vilkårligt beløb, og det går så til velgørenhed. Altså der er faktisk, vi tager ikke noget overskud overhovedet. Det er, vi giver det alt sammen til os som havet. De har en mission om at få ryddet op i havet, altså i forhold til plastik og skrald og så videre. Så like and subscribe, og det bliver skide godt. Nå, vi skal have pakket nogle ting, og lidt at være. Den der ikke havde mandagsmorgenstemning. Vi har fundet nogle forskellige gode ting. Okay, shit. Så er der bare blevet sat sådan nogle klamme krukker oveni, så det overhovedet ikke det lejet ud. Og der var så vloggen. Hvad så der? YouTube. Ligesom med Roskilde Festival. Hvad var det, du sagde, vi skulle prøve at rydde Roskilde Festival op? 3 millioner, tror jeg husker det. Og så sad du med billigt. Han sad med en drink i hånden, så var han sådan 3 millioner. Ej, da du sagde det der, jeg har bare glemt at have sagt det der. Den er mere omkring 100 millioner. 100 millioner for at rydde Roskilde Festival op? Jeg tror næsten er ret. Det er næsten for meget. Prøv at lave. Ja, jeg tror godt, du kan have mellem 50 og 70. 70 millioner, det er fandme også meget. Der var et par telte. Godt fragt. Det er også det, altså hvis vi booker. Men hvor mange? Lad os se 50 mand på, ikke? Hvor lang tid tager det så? Så tager det 2-3 dage. Jamen bro, det skal jo ikke være dudes der rundt. Du skal have sådan en kæmpe traktor, du kan rundt med. Du skal også have dudes, der skal rundt og tjekke telte igennem og sådan noget. Det gør de også. Så først skulle du det? Så skal jeg, ja selvfølgelig. Du går ikke bare ud og maltraxere ved de der telte. Jeg tænker, at der bare ligger en eller anden lille humle. Så er vi ved at være færdige. Helt tomt. Der er nogle af jer, der synger først i forhold til, der er ret syg rumklang herinde. Cool. Jamen igen, tak for at I ser med på vores lille influencer-type show. Husk at like og subscribe. Nej, det er fisk, der følger med. Ja. Yes, husk at nyde solen, pas på hinanden derude og drik forsvarligt. Ha' det godt derude. Drik forsvarligt. Nyde sommeren. Ja.